Der er lidt Den jiggling. æder 22% af min CPU. Der er lidt jiggling i din i din stream, hvis du ser den. Den kører ikke sådan helt flydende. Okay. Hvis du sammenligner med min. Men det er din er mere skarp. Okay. Meget mere skarp. Ja. Eller hvad? Aha. Ja, den er mere, lidt mere skarp. Men når du streamer med med 10.000 bitrate, så kan du lige så godt bruge Nvidia's NVEC. Den streamer med dit grafikkort. Okay. Koster ingen kræfter. Mm, det kan det godt. Jeg har ikke forstand på det. Jeg trykker bare start, og så starter den. Fordi det lagger lidt. Det virker til, at din computer... Jeg kan godt se. Min CPU er maxet, kan jeg godt se. Den er lidt træt af det. Den piker lige... De bruger 40% hver, og så er der 20% tilbage til alt andet. Ja, nemlig. Det får man ikke i unranked og quick match. Nå. Lidt unranked, men det er stadigvæk på et andet niveau. Min hivel, ja. Altså, man skal jo selvfølgelig op i rank i hivel, ikke? For man får de der folk, der er ret dygtige. Mm. Og jeg er stadigvæk i platinum. Man skal helst op i diamond, for ligesom at være med de folk. Jeg er unplaced. Du er unplaced. Men hvad fanden var jeg? Var jeg her top goal, tror jeg? Sidst. Jeg er jo... nogle sjove folk stadig. Det er platinum, vil jeg sige. Mm. Jeg var plat 3 nu. Længere. Hacker den nu? Det er 600, synes jeg. Nå, der buffede den lige. Okay. Hedder man forskel i CPU usage, det kan jeg også se. Ja, det fungerer sindssygt godt. Altså, jeg kan huske, da jeg startede med at streame, at der sad der den der Nvidia encoder, den var først lige udkommet. Mm. Det var sådan en beta, og OBS har så fået lov til at bruge den. Og det fungerede ikke særlig godt med Twitch, fordi i Twitch, der er du tvunget til at kunne...